some of welcome to the Look. Look. Lúc xưa mình sợ vài chế Để là story to Bên này bên Vài chế Ấn bộ Oh, vì sự ngã mà Ông chưa mình được Sao thì anh không sử dụng Ấn bộ Bởi vì khi các bạn sẽ thích Nhưng mà không có một Skill thì sẽ không Mình bị làm Mình người Bé thì sao bị sẽ ngã Ấn bộ đó Yeah, mình Ở đây ta hả Đâu mà không thể lựa Kêu sử dụng Ấn bộ Phải sử dụng Ấn bộ Vi den där gigantium ting är snöd. Ja, sportshallen som det kallas. Yes. Så jag har en ting med att jag vill ja, där ute. Plus mig. Ja, plus hende. Rundt här i gigantium overallt. Och det kommer till att ta lite tid. Det kan vara vi får lite speed up på videon. Mm. Så. Yes. Lad oss egentlig bara. Så lad oss egentlig bara lige komma igång. Hva? Vi startar med så här. Og det er en god duft. Sådan isen. Og det er så han jo også, når man træner den der. Så det bliver et, og så kan jeg lige få lov til at se. Super. Det var Oppe Pajus isarena. Ja, det er ikke særligt til, det er ikke sådan til at se det her. Men dem her bruger vi sådan til træning. Sådan. Det er nogen, der har været stavmål, så de knækker, og så er de ved at bruge det til det. Så. Og så der, der skal jeg nok ikke lige gå ind. Der skal jeg nok lige holde mig fra. Nå, lad os se. Og så der er en, der har Paris omklædning. Eyelid omklædning. Så. Er det? Bare kom. Okay. Hvis du bor i Aalborg, Øst, eller bare her i Aalborg, eller til Polvo. Så kan du komme, hvis du er. Så kan du ringe ud til OB og komme og være med. Selvom du står hernede og det er op til 7 år, så er der et hold. Så nogle gange så kan du godt komme med til at så kan du være med til at spille. Men du kan egentlig bare komme og være med. Tag mor og far med. Hør om ishockeyens muligheder. Hør om glæden ved holdsporten. Få fristningen til forældre. Ja, og du skal helst møde op 45 minutter, før så de kan hjælpe dig med at finde udstyr og sådan noget. Her. Ja, og så mindre, og der står også tidspunkter på. U41, der kan jo komme lørdag den 12. Nu er vi på vej ovenpå, men der skal vi så til elevatoren. Er vi. Hvad? Hvad? Det giver et kæmper nu. Hej! Okay, det er måske derfor, du aldrig skal til mig med herhen igen, tror jeg. Undskyld mig, men... Men har du lov til at sige hej? Kan man godt få et billede? Jeg snakker ikke. Du kan...
Nu er jeg vendt tilbage, nu sidder vi i Vatan. Ja, jeg skulle lige have et billede med min yndlingsspiller. Ja, jeg har masser af yndlingsspiller, så jeg kan blive holdt. Nu er vi egentlig bare på vej op til første sal. Og det, så det bliver jo egentlig bare røvækket, fordi der er flere folk. Som I kan se, så er der kun skøjløbet, der lige ender at træne lidt, men der er sådan, der går videre. Okay, så nu er vi kommet ind i Ishockey-arenaen og har fået solvand og franske hotdog, så nu vil jeg egentlig bare vise videre, så vi ses i børn og kæmmer. Så ja, nu er vi så på vej rundt i ishockey-hallen, så vi kan se der, og så Rina, hvis vi så lige prøver at gå hernede af. Hvad er det stort trin? Så er der rundt derovre. Hvad er det der? Det er udvisningsboksen. Og over på den anden side. Her er så udebane. Eller der sidder dem her, kom fra Herlu, som vi så vil spille imod i dag. Som ser på storskærmen der. Vi ender på storskærmen. Ja. Og så er der sådan en stor indtogame. Og ja. Så nu er vi kommet op, og I får en hel rundvisning af hele hallen her. Så tager vi ovenpå først. Jeg træner selv dernede nogle gange. Og det er også bare mega fedt at sove. Den her musik giver mig lyst til at danse. Den gør mig sådan hyper. Ja. Det er bare at få noget af igen. Så nu er vi nede i isarena. Der er jo også det. Udbanen er fængt. Så det skulle gerne ikke komme sat mig ind. Så det vil sige, helt derovre, der skal udbanespanen stå, så kan jeg stå der parkspanen derovre. Så nu er vi kommet ud af isen i dag, så nu er vi ikke rigtig enda brug nedenunder. Vi er ved at opvarme til dagens kamp. Oh my god, hvad er de lavet? Så de har nok lige været ved at smadre lidt af. Så det er jo bare. Så lad os ikke bare. Der er nogen, der laver sådan en smiley. Hey, ja. Så nu tager vi elevatoren og tager vi klublokaler. Der hvor vi holder møde, altså når vi skal til et eller andet møde med. Eller efter dagens kamp. Så er vi her i elevatoren, men på, vi kommer ovenpå. Det her op, det er bare det lille sted, hvor klublokaler er. Og så kan vi se her. Det var fra den gang, der hedder OB. Og det er så der, vi plejer at være. Ja. Hvad? Ja, de skal ind og spille. Jamen. En er faktisk skadet. Giv mig en. Det er rød trøje, det er Aalborg. Det kan I nok også godt regne ud på. Ja. Yeah. Det er så, at vi har rockmusik på her i